Jeres nye præsident, Donald J. Trump, og jeg vil gøre Amerika berømt og fantastisk igen. Til at starte med bygger jeg en fantastisk mur mod Mexico. Dernæst skal vi have forbryderen Snowden hjem til Amerika igen. Det bliver så fantastisk. Jeg mener, at menig mand har krav på at kende sandheden om systematiske overvågning hos alle, som bliver udført af NSA. I mit hjemland ser man mig som kriminel. Derfor har jeg set mig nødsaget til at bosætte mig i Rusland. Det er en bekymrende udvikling, jeg ser rundt om i verden. Særligt de nye toner fra USA. Det kommer mig for øre, at præsident Trump og præsident Putin har aftalt en udlevering af Edward Snowden, og den skal foregå på tysk jord. Jeg vil gøre alt, hvad der står i min magt, for at forhindre denne uret. Jeg vil gerne ønske præsident Trump til lykke med valgsejren. Forholdet mellem Rusland og USA har længe været problematiske. Jeg har grund til at tro, at dette samarbejde bliver mere gnidningsfrit med den nye præsident ved roret. Derfor har jeg besluttet at aflægge Trump et visit. Velkommen til pressemødet. Jeg har netop haft givet drøftelser med præsident Putin. Han er så berømt. Og vi har indgået en aftale om udlevering af Snowden. Det vil ske næste uge på neutral grund. Herre præsident, hvad får Putin ud af alt det her? Er der noget, du ikke fortæller? Kunne det tænkes, at det er din måde at takke Putin vent, på, at du kommer til magten? Jeg ved, hvad du vil sige. Jeg har hverken et godt eller et dårligt forhold til manden. Jeg kender ham knap nok. Om forholdet bliver godt eller skidt, får vi se. Men der har været tale om, at russiske hacker med forbindelse til det russiske styre... Stop, stop. Jeg kender dig. Gider vi høre mere på ham? Ellers synes jeg, vi skal slutte snakken her. Herre præsident, du siger, at du vil få Snowden tilbage til Amerika. Hvordan forestiller du, at det skal ske, hvis du ikke har noget forhold til Putin? Vent, vent. Jeg ved, hvad du vil sige. Hvad kender du til mit forhold til Putin? Er du en af dem, der lytter til fake news? Jeg tror ikke, vi kommer længere her. Jeg har andre vigtige ting at tage mig til. Mødet slutter her. Første sten i muren. Det bliver fantastisk. Hej, Trump. Hej, Putin. Hola, amigos. Mi familia. Mi familia. Tak for hjælpen, kammerat Putin. Held og lykke med overdragelsen af Snowden i morgen, og husk vores gasaftaler. Lad os skåle for et godt fremtidigt samarbejde. Au, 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 au. Fandens tysker, jeg er ikke en berliner.